larm her i byen. Tag med, når vi rykker ud som et lyn. På venskabsbyens nødstationer, der klarer dine nødsituationer. I helikopter eller bil, klarer de alting med et smil. Kanelsnegle. Nå, men rigtig meget held og lykke med træningsøvelsen i dag, Bjørn. Hey, du kan da godt lige fortælle mig, hvad du og Bastian har planlagt. Jeg ved det godt. Jeg er en tarvlig far. Men helt ærligt, far. Jeg skal bare klare mig godt i dag. Tina er en rigtig god lærer. Og jeg har altså ikke lyst til at skuffe hende. Nej, selvfølgelig ikke. Har I husket jeres madpakker? Læg den ned i jeres rygsække. Og har I husket at tage vand med? Ja, det har jeg også. Ja, tak. Og hvordan har vi det her til morgen? Super godt, Buster. Jeg har aldrig nogensinde været ude på en træningsøvelse før. Skal vi komme rigtigt til skade, eller bare lade som om? I skal bare lade som om, Hopsa. Er det sådan en slags eksamen, Bjørn? Ja, på den måde kan Tina, Bastian og Buster se, hvor jeg står henne. Godt. Ved I alle sammen, hvor vi skal mødes henne? Ja, Buster. Vi ses senere så. Held og lykke, Bjørn. Tak. Jeg vil ønske, vi kunne hjælpe Bjørn med at klare det godt. Jeg har lige bagt en ordentlig portion kanelsnegle. Åh, dem er Bjørn helt vild med. Så skal det tage nogen med til ham, når I skal over og møde Buster. Hej med jer. Hej Bjørn. Vi har taget noget med til dig. Kanelsnegle. Ja. Jeg elsker kanelsnegle. Tusind tak. Vi håber, at de bringer held og lykke her i dag. Hvor lækkert. Jeg gemmer resten til senere. Far er også helt vild med dem. Nu ved jeg det. Jeg kan lægge dem herned så længe. Hvor var det sødt af jer. Vi ses senere, Bjørn. Held og lykke. Ja, vi ses. Kalder alle enheder. Er I klar til øvelse? Politiet holder klar, Buster. Brandbilen holder klar, Buster. Ambulancen holder klar, Buster. Herover. Det var godt nok en lang tur. Så er det godt, vi har noget at skylle med. Lækkert. Tak, Buster. Okay, her er planen. Nu leger vi, at I farede vildt i skoven, og at I hver især er kommet til skade. Hvad fejler vi? Det står på jeres kort. Jeg har vredet om på foden. Jeg har slået mit ben. Hvad er der sket med dig, Martin? Bare få en hudafskræmning på armen. Nu skal I høre, hvad vi gør. I gemmer jer her i de her buske, og så tilkalder jeg politiet. Det er deres job at finde jer. De læser, hvad der står på jeres kort, og tilkalder ambulancen. Og skal Bjørn så finde ud af, hvad der skal gøres med os? Ja, nemlig. Men hvad så med brandmændene? Hvor kommer de ind i billedet? Det finder I ud af bagefter. Godt. Afsted med jer. Er I klar? Klar. Ja. Vi er klar, Buster. Buster kalder Tanita. Vi har en nødsituation. 3 børn er forsvundet i venskabsskoven. Det er modtaget, Buster. Vi er på vej. Sæd nu stille, Hopsa. Jeg kan ikke gøre for det. Mit sårede ben gør ondt. Timba! Kom her, Timba! Kom nu! Lad os nu komme afsted. Du skal ikke være urolig, Bjørn. Jeg er sikker på, at du klarer den. Hvad er der galt, Timba? Hvad har du fundet?
Der var I jo. Åh, du fandt os. Hej, Tanita. Hej, Max. Hej, Timba. Hvor var du dygtig, Timba. God dreng. Tanita kalder ambulancen. Vi har fundet de forsvundne børn. Det er nødvendigt med en ambulance. Den her vej. Okay, Mia har vredet om på foden. Martin har en hudafskrabning på armen, og Hopsa har slået benet. Godt. Jamen, så begynder jeg med at... Hvad? Åh, nej! Jeg har byttet rundt på taskerne. Jeg glemte den med alt udstyret i på hospitalet. Åh, nej! Det må I virkelig undskylde. Jeg skulle have tjekket udstyret, før jeg kom. Heldigvis er det jo bare en øvelse, så skaden er jo ikke så stor. Men havde det nu været en rigtig nødsituation, Bjørn, hvad ville du så have gjort? Okay. Børnene er ikke kommet noget alvorligt til. De behøver ikke at blive behandlet herude, så jeg vil nok køre dem tilbage til hospitalet så hurtigt som muligt. Det var et godt svar. Ja. Men da jeg ikke synes, vi bare skal springe øvelsen over, så lad os lige vente, mens I kører tilbage og henter den rigtige taske. Det var os, der gav Bjørn kanelsneglene. Det er vores skyld. Ikke rigtigt. Bjørn skulle ikke have fyldt kanelsnegle i medicintaskerne. Men alle kan lave en fejl, og jeg er sikker på, at han har lært sin lektie. Men han ville så gerne klare sig godt, og nu er det helt ødelagt. Måske ville det hjælpe ham lidt, hvis der også var en anden, der lavede en fejl der. Se, det var en god idé. Overlad det til mig. Hvad har du nu slæbt med, vingummibamse? Fjollede Bjørn. Jeg fatter simpelthen ikke, jeg kunne kvæge mig sådan. Der kommer de. Vi ses, venner. Inden jeg spørger, så ja. Det er den rigtige taske. Godt, Bjørn. Skal vi så ikke komme i gang? Buster kalder alle enheder. Vi fortsætter med øvelsen. Nu! Buster kalder brandvæsenet. Det er en nødsituation. Der er udbrudt brand i venskabsskoven. Skynd jer at komme. Tom kalder Buster. Det er forstået. Og Tom, der er lige noget, du og Ellie skal gøre for mig. Okay, så langt så godt. Ja, Hopsa, så er det din tur. Hvad er det? Der er udbrudt brand i skoven. Forsamlede de sårede og bragte dem i sikkerhed så hurtigt som muligt. Vi skal lige derover, hen til Pelle og Alma. Vi er nødt til at gå den vej. Nu kommer Bruno. Okay, Ellie. Giv den fuld skrue. Ups. Sikke en dum fejl, jeg lavede. Den var god, Ellie. Der kan du se, Bjørn. Alle kan komme til at lave en fejl. Ja, men det der var nu ikke sådan en rigtig fejl, vel? Ellie gjorde det jo med vilje. Hvad fik dig til at grine? Vi ville bare gøre dig glad igen, Bjørn. Nu skal du ikke ærge dig mere over den dumme fejl. Okay, tak. Det var det, alle sammen. Så er øvelsen slut. Hvad siger du til at fejre det med et par kanelsnegle? De er lige her. Er du nu sikker? Ja. Jeg har lært to ting i dag. For det første skal jeg huske at tjekke mit udstyr, inden jeg tager ud på en opgave. Hvad er det andet så, Bjørn? Det andet er, at kanelsnegle er fremragende, når børn med småskader skal gøres glade igen.
Og der er stadig masser til resten af os. Det smager vel nok godt. Det er rigtig lækkert. Synes du ikke, det er lækre, Mia? Nej, det er nattevagt. Hej, Kimi. Jeg kan altså ikke blive at snakke. Jeg er på en særlig patrulje op på skolen i den her uge. Jeg skal sørge for, at børnene kommer sikkert over vejen. Nu skal du ikke arbejde for hårdt, Max. Hvorfor dog ikke? Det er jo det, jeg godt kan lide. Nå, vi ses. Godmorgen, Buster og Bastian. Godmorgen. Det er sædvanligt. Tak. Tak. Ja, så prisen for den bedste politilærling er altså noget helt nyt. Hver by kan nominere en. Men du nominerer Max? Jeg overvejer det i hvert fald. Hej, Max. Kender du den der politilærlingpris? Næh, den har jeg ikke hørt om. Nå, men vi hørte Buster og Bastian snakke om det på caféen lige før. Ja, det er noget helt nyt. Og Buster sagde, at han overvejede at nominere dig til den. Er det rigtigt? Hvor sejt. Jeg må gøre mit allerbedste, så han beslutter sig for det. Sådan. Nu har du fået helt ny olie på, Jule. Fra nu af skal vi køre rigtig stærkt for at imponere Buster. Max! Kimi er i vanskeligheder. Kører du ikke lige over til hende i Østergade? Åh, den klarer jeg. Hej hej. Wow, der er nogen, der har travlt. Det var simpelthen så mærkeligt. Jeg gik herud, og pludselig var der noget, der ramte mig i hovedet. Hvad var det for noget? Småt, hårdt, og så gjorde det ondt, siger der. Ja, det er godt nok mærkeligt. Men jeg skal i hvert fald nok følge dig tilbage til posthuset. Bare for at se, hvordan du har det. Tak, men det behøver du ikke. Jo, det gør ikke noget. Kom nu. Flot klaret, Max. Nu er din vagt også slut for i dag. Der foregår noget meget mærkeligt i venskabsbyen. Hvorfor? Hvad er der sket, Buster? Jeg har lige snakket med borgmesteren, og flere af dem, der har besøgt rådhuset, er blevet ramt af noget i hovedet. Er det rigtigt? Af hvad? Ja, det er der ingen, der ved. Men de siger, at det er noget hårdt og ikke så stort. Jeg kører ud og snuser lidt rundt. Men du er jo fri nu. Ej, det gør ikke noget. Jeg tror, det er det samme, Kimi har været ude for. Hun er nemlig også blevet ramt af noget i dag. Tak, Max. Hør engang. Jeg synes, du skal tage Timba med. Timba! Kom her, Timba. Ingen spor. Og har helt øde. Jeg er altså nødt til at få opklaret den her sag, Timba. Jeg er sikker på, at det vil få Buster til at nominere mig til prisen for den bedste politilærling. Max Kalabuster, Max Kalabuster. Hvad sker der, Max? Vi har gennemsøgt området, men vi har ikke fundet noget. Okay, Max. Vi ses på stationen. Slut. Timba? Jeg kan ikke sove. Skal vi ikke gå ned og kigge på rådhuspladsen igen? Har jeg stadig overhovedet ikke noget at se? Kom, vi gemmer os og ser, hvad der sker. Det er vist godt her. Det er næsten blevet morgen. Kom her, vi må hellere tage hjem. Giv kalder Max. Giv kalder Max. Er du blevet færdig på skolen endnu? Max? Kom ind, Max. Hvor kan han være henne? Åh, nej. Jeg har sovet over mig, Timba. Undskyld, jeg er forsinket, Gi. Nå, der er du. Jeg har en opgave til dig. Hvad så med skolen? Det er for sent. Alle er mødt. Hvor er jeg bare dum. Okay. Hvor skal jeg hen? Østergade igen. Det er det samme som i går. Jeg er på vej. Vi ses.
Hej, Kimmy. Er det sket igen? Ja, og hvorfor lige for mig? Så du, hvad der ramte dig? Nej, den rullede væk, men jeg synes, jeg så noget, der bevægede sig deroppe. Der er ikke noget at se nu. Næh. Nå, men jeg må hellere komme videre med min rute. Okay, ha' det godt. Og sig lige til, hvis det sker igen. Hej, Max. Vi savnede dig i morges. Har Buster sagt noget om prisen for den bedste politilærling endnu? Ikke endnu. Og med den stil, jeg lægger for dagen, tror jeg heller ikke, at det sker. Hvad mener du? Hvorfor ikke? Jeg kom til at sove over mig i morges. Jeg fatter det ikke. Mig? Det var derfor, at jeg ikke kom. Men du kommer da aldrig for sent til noget. Næh, men det gjorde jeg i dag. Og hvis Buster finder ud af det, vil han helt sikkert ikke nominere mig til prisen. Jeg har det. Vi hjælper dig. Vi tager hen i skolen tidligt, og på vej herhen ringer vi til dig og sikrer os, at du er vågen. Tak. Ej, det vil være en stor hjælp. Halløj med jer. Er alt i orden? Åh, nej. Er det jo forfærdeligt. Undskyld, jeg er så sent på den, Buster. Max vandt. Hvad så, Gi? Han er vel ikke forsinket? Nej, han kommer 5 minutter for tidligt. Tak, fordi I prøvede at få mig op. Det er ikke jeres skyld, at jeg ikke stod op i tide. Nu har jeg svigtet Buster. Og jeg har ikke opklaret sagen. Hvad for en sag? Der er nogen, der kaster ting i hovederne på folk. Men jeg kan ikke finde ud af, hvem det er. Hej, Hops. Hey! Aha! Sagen er opklaret! Det er en nødskal! Se, Kimmy. Hår og ikke så stor. Det er dem her, der har ramt dig i hovedet. Nødskaller? Det var ærnet, der kastede dem. Nej, nu har jeg aldrig. Det var Hopcha, der fandt ud af det. Godt klaret, ven. Men hvad med rådspladsen, Max? Kan jeg vide, om det også var et æren? Hvis det er, så har jeg virkelig spildt min tid dernede om natten. Fordi æren ikke kommer frem om natten. Lige præcis. De sover om natten. Og det skulle du faktisk også have gjort, Max. Det er da klart, du har haft svært ved at komme op til tiden. Ja, det ved jeg godt. Jeg har været alt for ivrig efter at imponere Buster på grund af den der pris. Borgmesteren bliver glad for at høre, at det bare var et æren. Godt klaret, Max. Du har gjort et godt stykke arbejde. Men jeg kom jo for sent i morges. Nej, du gjorde ej. Du kom 5 minutter for tidligt. Er det rigtigt? Hør engang. Jeg nominerer dig til en helt ny pris for bedste politilærling. Og ved du hvad? Det gør ikke noget, hvis du ikke vinder, okay? Hvorfor ikke? Fordi jeg allerede har fundet ud af, at du er den bedste politilærling, som nogen kunne ønske sig. Åh, tak, Buster. Det er også det, der er allervigtigst for mig. Forbytningen. Det var en mørk og stormfuld aften. Røverne stod og lurede på den anden side af gaden og ventede på, at bankdirektøren og alle de ansatte i banken lukkede og gik hjem. Så snart de var gået, kunne røverne gå i gang. De gik ned i kælderen, hvor den kæmpestore bankboks var spækket med penge og guld. De brugte en særlig metalskærer for at komme ind i boksen, hvorefter de fyldte deres tasker med 20-kosterne. Den er ikke helt færdig endnu. Min er heller ikke helt færdig, men jeg kan læse det op, jeg har skrevet. Livredderbåden Bonnie skulle sejle en hel masse fyrværkeri over floden.
Men da hun kom over på den anden side, var der en, der smed en tændstikke ned i fyrværkeriet og antændte det hele. Raketterne fløj om ørerne på dem og satte ild til en masse bygninger. Og så... Har I noget imod at tage en lille pause fra lektierne? Jeg har en lille opgave til jer. Far og jeg er ved at arrangere en fest, så vi kan fortælle alle om de nye kager, vi skal sælge. Kunne I ikke lægge invitationerne i konvolutter og gå over til Kimmy med dem, så hun kan køre dem ud? Ja, selvfølgelig! Ellie! Undskyld, Max, men Julies sirene gav mig et chok. Er det meningen, den skal lyde sådan? Nej, egentlig ikke. Det lyder ikke for godt, gør det vel? Nej, det gør det ikke. Nå, jamen jeg bliver vel nødt til at tage hjem og prøve at fikse den. Det er godt, at jeg i det mindste kan få ro til at arbejde med den. Buster og Tanita er ude til et meget vigtigt møde. Nå da, så er det dig, der har ansvaret. Ja. Ja, det er da lige det, jeg har. Det eneste, jeg mangler nu, er et par småforbrydelser at opklare. Og så tror jeg, der er lidt af en forfremmelse i sigte. Max! En fest, siger I? Vidunderligt! Hvem er ikke vild med en god lille fest? Og det er, fordi I skal sælge nogle nye kager, siger I. Vidunderligt, jeg kunne godt smide et stykke kage ned. Citronmåne, chokolade og de der cheesecakes. Jeg elsker et godt stykke kage, som I ved. Vi kunne blive ved med at stå her og sludre. Men det går altså ikke, vi snakker så meget. Jeg skal ud med alle de her invitationer. Jeg kan ikke stå her og falde i staver. Halli, halløj. Vi ses. Ja, hej, hej. Hun er et værre sludder til 12, hva'? Nå, vi må nok hellere blive færdige med vores lektier. Et øjeblik. Hvor er de blevet af? Mor, har du været inde og rydde vores lektier væk? Nej. Nå, men så må vi bare starte forfra. Det er heldigvis ikke så svært at huske. Ellie, Tom, jeg har lige fået et anonymt brev. Der står, at der er en, der vil starte en brand, eller faktisk en hel masse brande, i venskabsbyen ved hjælp af noget fyrværkeri. Jeg tror, du må køre til Buster med det her og se, hvad han siger. Buster er her ikke. Det er Tanita heller ikke. Max har ansvaret for politistationen i dag. Ja, det er lige det, vi mangler netop i sådan en nødsituation. Det ser ud til, at der er nogen, der har givet sit tip om et bankrøveri. Kom så, Jule. Vi har nogle røvere, vi skal have fanget. Max! Vi står med lidt af et problem. Der er nogen, der har sendt os det her brev. Har I også fået et? Måske vil de først starte en brand for at aflede opmærksomheden fra bankrøveriet. Bankrøveriet? Hvilket bankrøveri? Så er det nu, at Max skal stoppe forbrydelserne. Måske får jeg endda en medalje. Kom så, Jule. Vi har en svær opgave i vente. Fyrværkeri? Ja. Det lader til, at der er nogen, der vil starte en brand med noget fyrværkeri, og de har planlagt at transportere det med dig. Hjælp! Bare rolig. Jeg er sikker på, at vi nok skal få ramt på dem. Og husk nu, at hvis du lægger mærke til noget mistænkeligt, så skal du ringe. Hvor er I fjollede? Jeres lektier ligger jo lige. Nej, de
det gør jeg. Det er 2 invitationer. Det vil sige, at der er nogen, der ikke er blevet inviteret. Jeg tror måske også, det kan betyde noget andet. Vi må have lagt vores historie ned i kuverterne. Og dem er der nogen, der har fået i stedet for en invitation. Men så må I hellere finde ud af, hvem der har fået historierne, og forklare dem, hvad der er sket. Jeg vil ikke påstå, at jeg ser frem til næste gang, vi skal tage et af de møder. Jeg giver dig ret i, at det ikke var særlig spændende. Jeg har... Hvad sker der med Tom og Bastian? Vi må hellere holde ind og spørge dem. Hvad sker der? Vi har fået de her anonyme breve. Hvad i alverden? Godt. Jeg kører over til banken, og Tanita, du tager ned og holder øje med, at der ikke er nogen, der lægger nogen mistænksomme pakker ombord på Bonnie. Godt. Nu skal vi bare lige vente på, at røverne kommer, og så er vi klar til at slå til. Og så er den medalje så godt som min. Så... Det var bare en fejltagelse. Vi kom til at lægge vores historie ned i konvolutterne i stedet for invitationerne. Nå, men vi må hellere fortælle det til Max og Buster. Nå ja, og Tanita. Og I to må hellere passe lidt bedre på næste gang. Ja, Bastian. Undskyld, Bastian. Lige et øjeblik. Nu sker der noget, Jule. Er du klar til kamp? Huh? Jeg har dig! Jeg er så værd med det! Forsvind din! Nej! Kan du så komme her, din tyv? Buster? Undskyld, Buster. Jeg troede, du var en røver. Mig? En røver? Så noget pjat. Nå, Max. Så venter der ikke nogen medaljer? Nej, ingen medaljer. Men hør lige. Der er faktisk en, som har fortjent en medalje. Og hvem er det? Jeres mor. For de her kære, de er mega gode der. Hmm?